Vi har nu Mia Lybert med os, og hun er kommet for at tale om noget, som hedder eksperimentet. Og velkommen til dig, Mia. Tak. Hvad er eksperimentet for noget? Vi kalder det et eksperimenterende kultur- og forsamlingshus. Det er et sted, hvor fællesskaber kan samles omkring alverdens aktiviteter. Det kan være alt lige fra yoga, meditation, dans, intimkoncerter, foredrag, kurser, fællesspisning, tøjbyt, bogbyt. Alt, hvad nu mennesker kan lide at samles om i fællesskaber. Hos os vil vi gerne tilbyde musikere et sted, hvor de kan komme og spille deres eget musik. De fleste aktiviteter er gratis for medlemmer. Men folk, der ikke er medlemmer, er også velkomne. Er der mange medlemmer? Der er jo i øjeblikket 77. Hvad koster det at være medlem? Det koster 75 kroner om måneden. 75 kroner om måneden? Ja, og så for de penge, der kan man dels få lov at låne lokalerne til nogle offentlige formål, som man ikke tager penge for. Mm-hmm. Og dels så kan man deltage gratis i de fleste ting, der sker nede i eksperimentet. Så medlemmerne har egentlig rigtig meget at skulle have sagt? Ja. Så det vil sige, at hvis jeg er medlem, så kunne jeg egentlig sige, jamen jeg kunne egentlig rigtig godt tænke mig at lave en gøjler-workshop. Ja. Eller hvad det nu måtte være. Og så siger du, jamen ved du hvad, lokal og ledet den er der. Ja, præcis. Okay. Så det er også noget at gøre med skabe et rum, hvor selvfølgelig professionelle, men også amatører inden for alle genrer kan få lov til at udfolde sig og styrke og skabe det, som de brænder for. Yes. Bogbyt er for eksempel, tøjbyt er startet af mig, men bogbyt er startet af et medlem. Så er der et medlem, der også laver krokitegning. Et andet medlem, der laver noget kreativ håndarbejdsstue, hvor folk, der vil have repareret deres tøj, eller er i gang med at strikke, eller kan mødes og hjælpe og støtte hinanden. Tøjbyt og bogbyt foregår sådan, at man kan tage det med, man vil. Man kan også komme uden noget. Og så kan man tage alle de bøger til bogbyt og alt det tøj til tøjbyt, som man vil have. Så det er ikke sådan noget, man bytter lige over, vel? Det er, hvis man gerne vil have 2 stykker tøj, så tager man det. Hvis man gerne vil have 3 poser, så tager man det. Okay. Så jeg kan komme med en enkelt pixiebog, og så kan jeg tage 50 bøger, hvis jeg vil have bøger. Okay. Og så det overskydende. Der er altid en masse overskydende. Det går så til... Tøjet går for eksempel til en velgørende organisation, som hjælper esbjergensiske familier. Hvor længe har eksperimentet eksisteret? Knap et år nu. Hvorfor satte du det i gang? Det gjorde jeg, fordi at jeg havde en indre lyst til at skabe et sted ude i byen, hvor mennesker kan komme og føle sig hjemme og slappe af. Lidt ligesom om det er deres egen dagligstue. Og give lidt slip på de sociale masker. Give lidt slip på stress og jag og effektivitet. Og prøve at udfolde sig selv lidt mere ægte. Og samtidig med at skabe fællesskaber. Men er vi ikke ægte? Altså, er vi meget sådan den der pæne facade? Det kan man jo kun måske selv mærke efter, hvad man synes. Jeg hører fra mange mennesker og kender også fra mig selv, at det kan være trættende at være i sociale sammenhænge i længere tid ad gangen. Jeg er udpræget introvert, og kan godt blive lidt overvældet måske af at være i store selskaber med en masse small talk. Jeg sætter pris på det nære. Ja, og det ser det ud til, at der er også rigtig mange andre mennesker, der gør. Og min oplevelse er også, at jo mere jeg kan give slip på de sociale masker og på at skulle præstere og være på, jo mindre trættende er det faktisk også. Og jo bedre kan jeg egentlig lade op, når jeg bare kan være mig selv og slappe af sammen med andre mennesker. Og det kan man på eksperimentet, eller? Ja. Hvordan er det lykkedes at skabe en kultur, hvor det kan lade sig gøre? Vi har noget, der hedder åben stue en gang om ugen, hvor man kan komme ind fra gaden, hvor der ikke sker noget specifikt på eksperimentet. Og til de der åben stuearrangementer, der kan jeg måske nogle gange få nok af, at vi sidder og hyggesnakker og drikker kaffe og så videre. Ikke? Så har jeg måske mere lyst til at ligge mig på sofaen og læse en bog, eller gå rundt og vande blomster, eller prøve sådan virkelig at mærke efter, hvad er godt for mig lige nu. Og prøve også at gøre mig umage for ikke at være høflig, ikke at stille høflige spørgsmål til folk, der kommer ind. Jeg har for så vidt ikke noget mod høflighed, men hvis jeg er oprigtigt interesseret i et andet menneske, så behøver jeg ikke at være høflig. Ja. Så stiller jeg jo de spørgsmål, jeg er oprigtigt er interesseret i. Yes. Jeg kan godt lide at lægge høfligheden lidt fremme, og så lade det ægte. Ja. Den ægte interesse. Ja. Nogle gange er den ægte interesse der ikke for, hvad du laver i din fritid, eller hvor mange børn du har. Eller den er måske ikke til stede, fordi jeg måske selv er fyldt op af et eller andet af mit eget. Ikke?
Og så vil jeg egentlig hellere lade være med at være høflig og prøve at regne ud, hvad du har brug for. Men egentlig bare selv at slappe af og måske sige ingenting, eller gøre det, jeg har lyst til fra øjeblik til øjeblik. Mm-hmm. Så på den måde prøver jeg jo selv at repræsentere det, jeg synes er vigtigt, og nemlig at være mig selv. Selvom jeg ikke render rundt og siger de her ting, og det ikke står på store plakater nede på stedet, så fanger folk det, bevidst eller ubevidst. Det er min oplevelse i hvert fald. Og jeg kan se, at folk også smider sig i en sofa, og griber en guitar og sidder og spiller hen i et hjørne. Og når jeg prøver at gøre, hvad der føles rigtigt for mig, og jeg slapper af, så tror jeg måske, det har en afsmittende effekt. Til folk føler, at her behøver jeg heller ikke at være høflig. Det er hun i hvert fald ikke, så kan jeg også lade være. Ja, klart. Et interessant eksperiment i virkeligheden. Fordi at jeg går ud fra, at man også gerne vil have, at folk skal have en god oplevelse, når de kommer til et sted og tænker sig, hvis du så samtidig siger, men når du er ny her, men der gider jeg ikke lige snakke med. Jeg synes, det er et cool eksperiment, fordi hvordan bliver det taget imod? Men jeg kunne godt forestille mig, at mig personligt, jeg ville synes, det var et fedt sted at komme, fordi bare sådan, jamen her behøver jeg ikke at præstere. Ja. Altså, det kan jeg godt lide. Ja. Hvordan har Esbjerg Genserne taget imod det? Er de sådan lidt konservative, typisk? Altså, man forestiller sig Esbjerg Genserne som sådan nogle, nu må man læse af. Jo. Og der kan også være mennesker, der har den der oplevelse, at hvis det er noget, der ikke eksisterer i forvejen, jamen, så er det nok ikke en god idé. Så kan det nok ikke, det kan ikke lade sig gøre, og det er urealistisk osv. Ja. Jeg har ikke hørt så meget om det. Jeg tror, at hvis det ikke appellerer til folk, så bliver de vel bare væk. Så jeg hører mere det modsatte. Hvor fedt det er, og hvor fantastisk det er, at der findes sådan et rum i byen. Men nu siger du forsøger at følge, hvad du lige har lyst til. Er der ikke også nogle gange, du siger, at jeg har slet ikke lyst til at åbne stedet i dag? Men så går du alligevel ned og gør det? Aldrig. Okay. Jeg har altid lyst til. Det er det fede sted? Ja. Okay. Ja. Løber du rundt i forhold til huslejen? Altså, nu ved jeg ikke, om huslejen er dyre og sådan ting. Hvordan hænger det sammen? Det gør det ikke. Det hænger ikke sammen? Nej. Okay. Det vil de fleste økonomer nok kalde en dårlig forretningsmodel. Ja, der er ikke nogen forretningsmodel. Nej. Vi er super dygtige i det her vestlige samfund til at bruge det, som jeg måske vil kalde den maskuline energi. Ikke forstået maskulin, som det er mænd, men det der, man forbinder med effektivitet, målrettethed, planer, handling. Udvikling, det skal blive mere og større. Udvikling og vækst og så videre. Ikke? Det og det har vi jo skabt det her samfund på grund af, så det er jo der er jo en masse godt ved. Men det her det er jo lidt et eksperiment ud i måske noget af de mere feminine værdier, som handler mere om væren og proces, og som har at gøre med indre balance, indre fred og ro, og også lidt et kontroltab. Ikke? Hvad er det, der udfolder sig? Hvad er det, der udvikler sig, hvis man starter en virksomhed, som ikke er på den sædvanlige måde med en forretningsplan og styr på, hvordan det kommer til at se ud i fremtiden. Så det er også et eksperiment, om det kommer til at overleve. Ja. Lige nu så de finansieres delvist af medlemskaber, og delvist af donationer, og delvist af lån. Af lån? Okay. Men det kan jo ikke blive ved for evigt. Nej. Så er du nødt til, men håber du bare på, at det er det der ord nødt til, ikke? Ja. Jeg ønsker at prøve at se, kan det her fungere uden frygt, uden den der, contraction, skal, nødt til, bør. Ja. Og så hellere sige, hvis det her det ikke kan overleve ud fra noget andet end frygt, ud fra for eksempel inspiration, glæde, hvad end det ellers kan være en frygt eller nødt til, jamen så må det dø. Ja. Og så er det sådan, det er. Ja, og så skylder jeg måske nogle penge, men det er heller ikke jordens undergang. Og det er heller ikke, voldsomt store beløb. Nej. Altså, men det kan overleve, hvis folk er interesseret i at støtte op omkring det her, så kommer det til at kunne. Kommer der flere medlemmer og den slags ting, så skal det nok komme til at løbe rundt. Jamen, det er der ingen tvivl om. Og altså, personligt så har jeg rigtig gode erfaringer med, at når jeg følger den der mavefornemmelse, den der stærke mavefornemmelse, sådan, nu er jeg troende og kalder det for guddommelig inspiration, men når den er der, så går det altid, som det skal. Og hvis det ikke går, som man har håbet, så går det præcis, som det burde. Ja. Altså,
Og jeg synes, det er så blæret, det du har gang i. Tak. Det synes jeg virkelig er rigtig, rigtig fedt. Når der nu ikke er nogen forretningsplaner, der er ikke nogen, du ved, er der sådan nogle tanker om fremtiden, altså hvor du gerne vil udvikle det hen af, eller lader du det bare så se, hvad der sker? Ja, og jeg har en forestilling om, at det godt måske kunne blive en forening en dag. Ja. Lige nu er det jo så en enkeltmandsvirksomhed. Okay. Men det der, på engelsk hedder det co-creation, hvad kan man kalde det på dansk? Samskabelse, med, er det der med at skabe noget sammen, og den synergieffekt, der kan ske, når mennesker løfter i flok. Ja. Det gør det er oplagt, at eksperimentet måske skal være en forening en dag, men det er ikke nu. Altså det er, når der er nogle dybe rødder i den kultur, som er mit hjertebarn i det. Ja. Så det er et eksperiment, om det fortsætter også, og hvor længe det fortsætter, og hvordan det fortsætter. Ja, okay. Det vigtigste, det er, at det er et sted, hvor vi kan slappe af, og hvor vi kan udfolde os, og hvor vi kan eksperimentere med, hvad end det er, vi brænder for. Og det har det vel været det sidste års tid? Det har det i utrolig høj grad været, ja. At vi kan udfolde et rum, som er helt forskelligt fra den traditionelle måde at tænke på, og være sammen på, og drive virksomheder på. Mm-hmm. Og være i offentlige rum sammen på, men et alternativ til det gængse og det traditionelle. Og i virkeligheden er det jo også med til at skabe det, som politikerne så gerne vil have, det der storbykultur. Altså fordi undergrundskulturen er jo en del af en storby, ikke? Jo. Og det har vi ikke rigtig haft det helt store af. Nej. Så det er jo fantastisk at have sådan et sted, som det, du har skabt. Her til sidst, så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad du selv synes er det mest fantastiske ved eksperimentet, altså ved det her sted. Rigtig godt spørgsmål. Må jeg lige mærke efter? Ja. Jeg tror, det er den kærlighed er et stort ord, men det er faktisk den kærlighed, den omsorg og det nærvær, der er mellem mennesker, og som vokser, når vi kan give lidt slip på alle idéerne om, hvordan vi skal være og hvad vi skal gøre. Mm-hmm. Så man kan sige, at rammen kan være alverdens slags aktiviteter og foredrag osv., men værdierne bag er noget, man måske mere kommet lidt mere ned i gear og have tid til nærvær, både nærvær med sig selv, men nærvær med andre mennesker. Det var et godt svar. Tak. Det synes jeg virkelig. Og det er imponerende, det lykkes der at skabe sådan et sted. Hvor finder man mere information om stedet? Altså er der en hjemmeside? Der er både en hjemmeside og en Facebook-side. Okay. Ja. Og hvad er hjemmesideadressen? Den hedder eksperimentet.dk, og det er x og så en bindestreg paymentet.dk. Okay. Altså, kan man finde alle aktiviteterne, og hvornår der sker noget? Ja, og man kan melde sig ind som medlem, og man kan se, hvad der sker, ja. Mia, tak for en inspirerende samtale. Jeg synes, det er rigtig fedt at vide, at der findes mennesker derude, som trodser det der race, som alle mennesker bliver opflasket med. At det skal man gøre, og man bør, og som vi nu snakker om. Så jeg vil bare krydse mine fingre og håbe rigtig meget på, at det bliver præcis som det skal være. Så tak fordi du kom. Selv tak. Tak fordi jeg måtte komme.